Look. Wow. Look. You see? Mama, look. Look. Do you see? Yeah. No, right there. Look. No, there's Wow. Kan du se op? Ja, man skal Hey, ikke. guys, you don't like it. Just don't look at her. Just look. Hold it. That's Versace. Ay, ay, ay. Versace with the beautiful dance. Ej, jeg flikker op. Ja, ja. Det er fandme. Det var en skam, det ikke var trapper. Snapper så ikke. Der er faktisk langt op i grunden. Langt, rigtig langt. Jeg nægter at Der gå er på 2 flere timer. skridt. Det kan være, at vi kun har været halvvejs. Ved du hvad så? Så er jeg kommet op. Nej, det var det nok heller ikke. Det var mange, der ikke var en top. Shit, man, der er højt op nu. Det er godt så, hvis man har højt snak. Det er godt, ikke? Ja. Så hvis man får klaustrofobi, er det pludselig. Og højdesfang. Wow, det er godt så. Hvis man står op og skal tisse. Nu var det Bare udover. Og der er ikke Bare udover. Ja, der var det så. Der er jo restaurant her også. Ja. Skal vi ind og spise? Look at the clothes moving again. Det er nu skal det. Og det er jo det, jeg sagde, Katty. Jeg kendte det på. Hende og hende datter. Oh my god.